Hej og velkommen til en hurtig videoguide omkring Puppet Pals 2. Hvis jeg starter med at trykke på ikonet, så åbner Puppet Pals og starter med velkomstvinduet, hvor der er to knapper heroppe i venstre hjørne. Der er en play-knap, der er en save-knap. Play-knappen, eller save-knappen, den skal vi bruge, når vi har allerede indspillet teaterstykker og gerne vil se dem igen. Play-knappen, det er, når vi skal åbne et nyt projekt, så det gør vi. Jeg starter med at komme ind i location, hvor du kan vælge en baggrund. Nu prøver vi bare at tage ørkenen. Så har du din baggrund, og heroppe i venstre hjørne, der kommer 5 nye knapper. Du kan allerede høre, jeg ved ikke om man kan, men der er noget egyptisk musik i baggrunden her. Vælger du den første knap, kommer du ind i location, det er der, hvor det har vi allerede valgt. Tager du den næste, så kan du få køretøjer eller ridedyr. Vi kan jo vælge en kamel. Så har du den næste knap, det er figurer. Her er der allerede nogle figurer, du kan vælge mellem i appen her. Vi kunne vælge en konge, og vi kunne vælge en adelig figur. Den næste knap her, der har du mulighed for selv at lave et ansigt. Nu kan vi prøve, nu har jeg allerede lavet et, men lad os vælge, billedikonet. Her har du på den øverste take a photo, har du mulighed for at tage et billede med din iPad. Du kan også vælge et billede, som du allerede har taget, det gør vi denne her gang. Vælge din kamerarulle. Kører op og finder et billede, nu tager vi lige det samme billede. Så kommer du ind i det her program, hvor du skal markere ansigtet, du vil have med. Så det gør vi lige hurtigt. Så tager den lige hurtigt fri hånd her. Sådan, og vi skal have markeret munden. Det er nemlig den, der snakker. Vi siger approve. Og nu får du så muligheden for at give din figur en krop. Vi kan jo vælge den her. Og så trykker vi på den grønne pil hernede. Godt, nu kommer du ind i dit teaterstykke her med dine figurer, og her kan du øve dig lidt. Når du snakker, det kan man ikke lige se her på, jeg prøver at snakke lidt højere, men så burde munden bevæge sig. Jo, det gør jeg her, og snakker til iPad'en. Du kan bevæge dem rundt, du kan bevæge deres arme, deres ben, du kan sætte dem op på et ridedyr, og du kan zoome ud af en. Når du er klar til at optage, så trykker du på den røde runde knap oppe i højre hjørne, og alt hvad du nu foretager dig nu, det bliver optaget på din video. Hvis du har brug for at pause den undervejs, trykker du på pauseknappen, og du kan nu lave om i din baggrund, eller du kan rykke rundt på dine figurer. Når du er klar igen, trykker du igen, og så optager du videre. Hernede i venstre hjørne, der kan du se, hvor lang tid dit stykke det varer. Og når du er færdig, så trykker du på den runde knap med firkanten inde i oppe i højre hjørne, og den bliver nu savet. Nu kan man høre, at videoen den kører. Du kan sige OK, eller tryk på den grønne knap her, hvis du er tilfreds med dit produkt. Giv den en titel, og tryk Save. Den er nu savet til din kamerarulle. En ting, vi ikke lige kom ind på, det var den sidste knap, hvor du har mulighed for at vælge musik. Og det er sådan opdelt i 3 kategorier. Der er noget lidt mere glad musik, og noget bundetema, og der kan man så vælge, det var så måske den her kategori, vi skulle bruge. Det har man mulighed for at lægge på bagefter. Ja, men det var sådan set det. Jeg håber, I får brug for det, og held og lykke med det. Hej.